Hvis vi skal gå videre til det næste punkt, ansøgning til Gladsaxe Kommune om atomvåbenfri zone. Ja, vi har jo prøvet at ansøge, eller henvende os til byrådet 2 gange, og 2 gange fået afslag. Selv synes jeg altså, at vi skal prøve en 3. gang. Og ja, det synes jeg, fordi vi har jo slutdokumentet fra FN's nedrustningsforsamling i 78 bag os. Samtlige stater har vedtaget, at oprettelse af atomvåbenfri zoner er et meget væsentligt led i global nedrustning. Altså i virkeligheden så er det, vi gør her, jo egentlig at arbejde for det, som man skulle gøre på statsplan. Jeg tror, noget af det, der er meget væsentligt at få ud til offentligheden, det er, at når vi taler om de atomvåbenfri zoner, så er det en begyndelse til noget mere. Vi hører jo stadigvæk bemærkninger om, at vi er da ikke fredet, fordi vi nu er atomvåbenfri eventuelt i Norden. At vi virkelig får understreget, at det er en begyndelse, nogen må begynde, og at tanken er at gøre Europa og tage mere og mere. Der er Balkanhalvøen, der også er tale om atomvåbenfri zoner. Det tror jeg nok skal understreges meget. Og ja, punkt 3, offentlig møde med Martine Petro. Er det ikke dig, Lise, der satte det på? Jeg havde bare tænkt på, at nu er det snart 1,5 år siden, vi havde det møde med Martine Petro, hvor hun, jeg synes, gav en meget gribende fremstilling af, hvordan de franske atomprøvesprængninger faktisk mishandler og sådan langsomt slår befolkningen på Mururoa ihjel. Siden atombomberne på Hiroshima og Nagasaki i 1945, så er der sprængt 1.300 atombomber forskellige steder i verden. Og i dag prøvesprænger Sovjetunionen, USA, Frankrig, England og Kina tilsammen og i gennemsnit 1 atombombe om ugen. I Stillehavsområdet, der har man oplevet både amerikanske, engelske og franske atombombeforsøg. De første var de amerikanske prøvesprængninger på Marshalløerne, på Bikini og Eniwetok. Mellem 1946 og 1958 blev der sprængt 66 atombomber på Bikini og Eniwetok. Nogle af dem var også brintbomber. Befolkningen på øerne blev forflyttet mange gange og andre gange evakueret på grund af sprængningerne. Under selve sprængningerne fik de stråleskader, akutte stråleskader, men nu, mere end 25 år senere, der lider befolkningen under de langsigtede påvirkninger af strålingen. Og det er for eksempel kræft- og leukemisygdomme, og der er også mange børn, der bliver født med misdannelser og andre defekter. Miljøforurening har man også, og skilte som dette skilt advarer om, at øerne er forurenet med radioaktivitet, og nogle af dem vil være ubeboelige i op til 25.000 år. Og det vil sige, at det er altså kun atompersonale med en passende beskyttelse, der kan få adgang til disse øer. Men i 1963 kom det franske militær til den franske koloni, Fransk Polynesien, i det sydlige Stillehav. Og i 1963 blev nogle af øerne besat af militæret, og selvom den lokale befolkning og de lokale myndigheder modsatte sig planerne, så indledte Frankrig i 1966 atombombeforsøg i Polynesien. Og siden 1966, der er sprængt over 90 atombomber, brintbomber og de senere år også neutronbomber i Polynesien. Og på trods af de amerikanske erfaringer, og på trods af, at nabolande langt væk har kunne registrere en øget radioaktivitet som følge af de franske prøvesprængninger, så påstår de franske myndigheder, og det gør de stadigvæk, at de franske bomber er helt ufarlige. Ja, i Stillehavet siger folk ofte, at hvis de franske atombomber virkelig er ufarlige, så kan franskmænd da blot sprænge dem i Paris.
Men det gør franskmændene jo ikke. Og det er på trods af, at de er så stolte af deres atombomber, at man kan købe militærets flotte billeder af atombombesprængninger i turistbutikker på Tahiti. Desuden så nægter de franske myndigheder at efterkomme kravet fra blandt andet det lokale parlament på Tahiti og også nabolandene om at lade en uvildig kommission bestående af internationale eksperter komme til Polynesien og undersøge forholdene. Men også i Polynesien har man set, at antallet af kræft- og leukemisygdomme er steget. Man er også ved at få tegn på en omfattende miljøforurening, og det gælder blandt andet fisken, som mange steder er forgiftet. For hver atombombe, der bliver prøvesprængt, så stiger den globale forurening, fordi radioaktiviteten bliver ved med at være i omløb i tusindvis af år i undergrunden, i luften eller i havet. Men de militære aktiviteter omkring atombasen har også kostet mange andre problemer i Polynesien. De første år, der havde man brug for arbejdskraft for at bygge de anlæg, der skulle bruges, og man flyttede rundt på folk fra øerne for at få dem til at arbejde. Og nu er der tusindvis af dem, som er endt i Papeete, det er hovedbyen på Tahiti, og der har de intet, hverken hus eller land. Og de kan heller ikke få arbejde nu, at militæret er færdigt. Og det vil sige, at de bare håber sig op i nogle slumkvarterer. Og deres børn, som vokser op i bølgeblik og pap, de kender ikke noget til de gamle værdier. De ved heller ikke noget om de gamle traditioner, om livet på øerne. Og de kan heller ikke blive integreret i det nye system. For det nye system er blevet fuldstændig fransk, og især skolevæsen er fransk. Og de generationer kalder man for bombegenerationer, og det er et af de største problemer i Polynesien i dag. Den økonomi, som Polynesien havde før militæret flyttede ind, var baseret på landbrug og fiskeri, og det brød nærmest sammen allerede under de første